Har I lyst til at præsentere jer en for en for vores seere? Hvis du starter. Hvis der er nogen, der ikke kender os i forvejen, så er det altså det Morten yderst til venstre for jer, og så er det Ellen, og så er det mig, Rasmus, det er mig, der har produceret Benny Boss. Produceret Benny Boss, du producerer Benny Boss, du producerer plader, du er journalist. Er du lidt af et multitalent? Er du motoren bag hele projektet? Altså, jeg havde måske ikke drømt om, at jeg ville sidde her, eller vi ville sidde her med at være pladestjerner på den måde, som vi er nu, men det er sket, og jeg føler, at der ikke er nogen grænser for, hvor langt vi kan gå. Altså, det hele udvider sig hele tiden, og der sker hele tiden noget nyt, så det er helt utroligt. Og det, jeg gerne vil sige, det er at lave den her plade sammen med Morten Allen. Det har været en af de varmeste og smukkeste oplevelser i mit liv. Det har det helt. Er du ved at være der, Nis? Jeg er sgu klar, du. Der er hul igennem. Det er der. Alle sider. Simpelthen. Okay, vi prøver at tage den. Du skal trykke på den der, hvis du skal. Det kan jeg høre dig nu, nemlig. Okay. Vi kører nu. Er I klar? Og Jens, du husker guitar-soloen. Så tager vi den i første omgang. Båndet kører. Ja. 1, 2, 3, 4. Jeg kiggede ind, mens I lavede pladen, og jeg fik det indtryk af, at det egentlig var dig, som styrer begivenhederne. Mere eller mindre. Der skal være en til at styre den, der er en tekniske side af sagen. Der skal være en kunstnerisk leder, der skal være en, der siger ja eller nej. Men for at lave de her ting, der skal vi alle sammen være med til at producere det. Altså uden Morten og Ellen havde der ikke været noget, der havde heddet Benny Boss. Det havde der ikke. Godt. Lidt mere rumklang på ejer den, Nis. Rumklang på ejer den? Ja. Og har I noget face eller et eller andet? En hver stor popgruppe med respekt for sig selv udsender aldrig en single uden en medfølgende video. Altså, vi har ikke respekt for nogen som helst. Så, det er bare os. Kommer der en video? Kommer der en video? Kan I høre det? Jamen, det kan det slet ikke tage mig af. Okay, guitar solo! Fuld tromme nu, Kai. Der er hjemme! Kom! Og så er det ud til et sted, hvor man kan tage ansvar for tingene selv, og man kan få ført nogle af de idéer ud, som man har haft hele tiden. Og det har været helt utroligt befriende. Man kan sige fuld gang i den og 100 km i timen. Stop and roll. Benny, Benny, Benny Boss.